Et egetræ kan blive op til 40 meter højt, og er for de kvalitetsbevidste et sikkert valg til produktion af møbler. Eg bruges ikke alene fordi det er holdbart, men også fordi det giver en visuelt smuk oplevelse. Egetræ indeholder stoffer, der giver en modstandskraft over for slid og råd, og med en lukket struktur er det stort set umuligt for vand at trænge ind og ødelægge det. I solidt stenkast fra Lemvig Fjord findes fabrikken, hvor alle Bruun Munks træmøbler bliver produceret. Kvalitet, grundighed, omhyggelighed og stolthed er værdier, som går hånd i hånd med produktionen i de gamle trælasthaller. Lyden af savens takker, som bider i egetræet, duften af træ og koncentrerede blikke smelter sammen hos Bruun Munks foretrukne og nøje udvalgte danske producent. Visionen om at skabe kvalitative, funktionelle og tidsløse møbler fik i 2008 de to barndomsvenner Jakob Munk og Henrik Bruun til at etablere Bruun Munk. Nøgleordene for de to ejere er kvalitet, kompromisløshed og kærligheden til design. Bruun Munk er vokset stødt de sidste par år, men processerne i huset er de samme, som da det første møbel blev skabt af de to esbjergensere. Deres vision dengang og i dag er at skabe nyt design i tæt samarbejde med designere, danske underleverandører og dygtige snedkere. Bruun Munks møbler er derfor dansk i udtryk, design og produktion.